Og velkommen og godmorgen. Velkommen til Monko TV. Det er så blevet mandag den 10. maj. Det er 2021. Det er maj måned nu, midt i maj. Det er blevet forår, det er blevet lunt. 20 grader. Så man kan godt sagtens gå ud og padle på de der sop padleboards. Jeg lavede lige en video her i morges, hvor jeg siger, at jeg køber ikke noget sop padleboard på kredit. Der er ellers et tilbud, jeg kan købe. Sådan en sop padleboard, der koster 4.000 kroner. Det er så med sådan et kajaksæde til 100 kroner om måneden. Men jeg har jo alt mit gæld. Jeg er helt op på 7.000 kroner om måneden. Hele ideen er, at jeg skal ud af min online gæld, så ved du, det duer simpelthen ikke. Det er heller ikke kun det der soppadeboard, jeg skal have. Jeg skal ryge også i vandet, så jeg skal jo have noget, sådan nogle neopren bukser også. Jeg har selvfølgelig cykelshorts, men det er ikke det samme. Jeg skal have sådan nogle surfershorts og en sådan jakke. Jeg skal også have sådan en lille vandtæt rygsæk. Man kan få sådan en lille rygsæk, der er vandtæt. Så kan man få sådan nogle små tasker eller ting, som man skal have, fordi jeg skal altså have mine punger og mobil med mig, når jeg skal ud på vandet. Jeg har ikke nogen bil, for eksempel sådan en punkt, der jeg bliver nødt til at have på mig der. En vandtæt pose og en mobil også. Jeg har ikke nogen bil, hvor jeg kan låse mine punger og mobiltelefon ind i handskerummet. Og så kun have bilnøgler på mig i et eller andet vandtæt. Det tror jeg, det mange gør. Jeg skal have det hele med mig. Det skal jeg også, når jeg skal have en gummibåd. Så det er jo ikke kun soppadeboard. Jeg skal også have tøj og alt muligt mærkeligt. Jeg skal også have redningsvest. Svømmevest og sådan noget. Men jeg har simpelthen de der link fra sidste år der. Jeg har lavet små 40 videoer. Det kan vi godt gøre nu. Men jeg er sådan set vågen under en time siden. Jeg er vågen under en time siden, så jeg ikke helt vågen endnu. Nej, men sådan et soppadeboard er jo ret genialt. I stedet for at man har sådan en gummibåd på 35-50 kilo, så kan man have sådan en soppadeboard, der vejer under 20 kilo i en cykeltrailer. Jeg har ikke nogen bil eller noget. Men lad os prøve at finde alle de der websider, jeg havde der. De ligger her nu. Surfzone. Yes, det vil lige tage mig et par minutter og finde alle de websider, jeg har fundet. Med SOP. Jeg brugte nogle danske websider. Yes, der er mange surf more. Det her er ikke noget reklame for noget bestemt online shop. Surf, det er bare hvad jeg havde fra sidste år. Cykelanhænger kan vi da også åbne. Jeg har lige noget med det. Men altså, det er jo god. Jeg har en cykelanhænger. Jeg har sådan en billig cykelanhænger fra Harald Nyborg til 1.500 kroner. Men man kan få nogle andre cykelanhænger. Jeg tror, det hedder Ribe Cykeltrailer, hvor der er et lås på låget. Yes, der er mange link her. Jeg skal, det er et år, det er over et halvt år. Nej, det sidste år, jeg kiggede på det. Kai Danmark, tror jeg. Det er bare lige så må jeg lave noget senere der, for sagt det er under en time siden, jeg lå og sov dybt. Jeg sov klokken 1:30 i nat, og jeg vågnede før klokken 9. Yes, lad os bare prøve at åbne. Ja, det er jo 2021, det er maj måned, så de har nogle nye modeller der. I år så er de jo kommet omkring nu her. Jeg har nogle forskellige surfmærker. Som Astron, Bluefin, Aquamarine,
lad os åbne dem også, for det er lidt hurtigt at sige websider. Det kommer til at tage et par minutter der. Jeg er altså også en ældre mand. Jeg er altså en ældre mand på 55, og jeg skal altså også tænke på min egen sikkerhed, når jeg skal ude på vandet. Så er der aquamarine der. Jeg kan sikkert, jeg har åbnet noget dobbelt. Yes, der er noget galt med det længde der. Man får det til at virke igen der. Ej, jeg kan ikke åbne 10 websider på 10 sekunder. Lad mig lukke TV og min Twitter, skal jeg selvfølgelig ikke være åben. Lad os se, hvad har jeg åben her? Surfzone. Surfmore. Der er alt muligt, der popper op hele tiden, når jeg åbner, så åbner der alt muligt crap op. Ladecykel. Aquamarina der, yes. Noget, der hedder Bluefin. Subboards. Nej, det er de link, jeg brugte sidste år. E-rocker, i-rocker, 2000 ikke borg, så tror jeg mangler en mere lige. Det er fint nok for nu, for det, jeg vil godt have været mere vågen til at gøre det her. Yes, nu er der 10 websider åben her. Nu skal vi have vendt det hele om her, i kameraet her. Og bagsiden ved at falde af også her. Jeg har alle mulige forskellige problemer. Kameraet skal stå på bordet her. Jeg skal have noget under her, fordi det bliver så varmt. Og kameraet skal stå her. Bordet er for kort, så jeg skal til at ommøblere det hele her. Jeg har en på inden under her, fordi det bliver så varmt med min computer. Jeg lige har noget til at løfte op her. Yes, så er vi ved at være klar her. Nu så tid falder helt, men det kommer til at tage lidt tid, for det er hele mit liv er blevet så åndssvagt. Mit hele liv er med økonomi er brudt sammen, og jeg ved at blive gammel. Det hele er så åndssvagt, der er mit kamera, jeg kan ikke få kamera til at virke, og stativer brasser sammen, og alt muligt crap. Nu skal jeg også lige stille det her. Nu sidder jeg helt endnu til at dreje det hele, for jeg sidder helt akavet i forhold til kameraet her. Nej, der er sådan den skrue, jeg skal løsne, den kan jo, kunne jeg ikke komme til. Det her skal bare stå her, det er min skærm, jeg skal rykke tættere på. Som her. Så må den ene tag godt være lige også. Yes, sådan noget, sådan noget lignende der. Yes, man kan se top og bunden her. Og nu skal jeg have mit mus her. Nej, jeg lavede en masse videoer, så nu skal jeg nyde sig alt muligt. Jeg lavede 36 videoer sidste år med de der soppadde på. Jeg har mit dør og vindue åben også her. Jeg sidder åndssvagt, men lad os forsøge at komme lige se, om min skærm står lodret. Sådan der.
Yes, det er fint nok. Prøv sikkert kun se toppen. Det er fint nok, yes. Nu har jeg så 10 websider. Og nu virker min mus ikke. Jeg tror simpelthen min computer crasher. Det gør den, fordi det her er et andet problem. Den er mega varm her. Den er kogende varm her. Jeg tror simpelthen den er crashet. Så jeg kan ikke gøre andet end at gøre sådan her. Men til gengæld så kan jeg åbne. Yes, jeg kan gøre sådan der. Beklager meget, men det er sådan nogle problemer jeg har. Og så må vi starte den igen her. Det er sådan nogle problemer jeg har også når vi spiller computerspil. Så jeg lige pus mine briller også her. Yes. Velkommen til Monko TV. Jeg tror det stativ er klasket sammen igen her. Kan lige pus mine briller der. Nej, jeg har ikke kigget på de soppad på 10 måneder siden sidste år, sidste sommer der. Ja, måske i august måned sidste år, men det er jo altså maj måned nu. Der er gået 10 måneder. Vi har det der coronavirus-pandemi, og jeg sidder i min lejlighed alene hele vinteren her. Så det er fantastisk dejligt at komme ud på vandet. Ikke bare det at være ude ved vandet. Det er bare det ved at være ude ved vandet, og alt det lyset ude ved vandet. Det løfter en selv. Man kommer i godt humør. Yes, nu skal jeg lige logge på her. Det er ikke sikkert, at det lykkes. Hvis sådan nogle computer crasher gennem her, men så kan jeg jo ikke gøre. Hvis min computer bliver ved med at crashe, så kan vi ikke lave det her. Jeg har ikke noget hemmeligt. Jeg vil ikke lige filme en skrivebord på min computer. Nu er det så lige vent. Hvis man åbner en new webpage, så kan man få lov til at restore webpage. Og så er der så 10, der vil poppe op der. Ellers må jeg bare lige åbne få stykker der. Yes, new window. Og så nogen, så står restore webpages. Det får jeg mulighed for der. Restore pages. Restore. Og så popper der et 10 op igen der. Det er der. Skal vi lige prøve igen her. Det kan være, at den låser igen. Den crasher om et par minutter. Jeg kan ikke gøre noget ved det, fordi jeg har ikke penge til en ny computer. Jeg har ikke 12.000 til en ny gamer computer. Det skal også være, hvis jeg skal ikke være på kredit. Jeg skal ikke have nogen gamer computer til 700-800 kroner om måneden i 2 år. Det er det hele problemet af mit liv nu. Jeg er helt oppe på 7.000 kroner om måneden i mit afdrag, bare mit, jeg har 2 online-lån på 1.500 hver, det er 3.000. Og så har jeg 2.700 til en kassekredit, alene de to ting, det er 5.700. Og så har jeg restskat lidt over 700 kroner. Plus jeg har et frivilligt forlig på noget bolig, 500, det er 1.300, jamen det er 7.000 kroner, bare de 6 ting. Så har jeg det kamera, og så har jeg K2 kamera der. DJI-kamera til 100 kroner hver måned i 30 måneder. Det er 7.200. Og så har jeg som et også købt en Sony-mobil. Den der Sony 5-mobil, det er 1.500 år, så er jeg faktisk op på måske 7.300. Så det har jeg, ikke penge til. Jeg skal ikke have sådan en shop-paddleboard 100 kroner, fordi jeg har slet ikke penge der. Min økonomi er brudt sammen langt til siden. Yes. Lad os prøve. Yes, surf zone.
Yes, men ved du hvad, jeg tror bare, jeg vil lægge mig ned i min seng og tage det stille og roligt, fordi der er 10, jeg kan ikke overskue det, der er 10. 10 websider, der er noget, der hedder Kite Danmark, det er det, jeg kigger på. Men ved du hvad, det kan godt være, at jeg lige må, jeg må blive til at sidde op. Jeg er nødt til at sidde op i min seng. Yes, vi kan prøve at... Ja, surfboard, sub-paddle. Det der jeg kigger på, det er sub-paddleboards. Det er sådan nogle, man kan puste op. Jeg sorterer efter pris. Så må jeg ligge og rode med det. Men lad os lige åbne, hvad det er, jeg har åbent her. Det her er ikke noget reklame for noget som helst. Men jeg bliver nødt til at puste subboards. Standard sortering, pris lav til høj. Nej, så det der tilbud på 4.000 kroner med sæde, det er jo ikke... Ved du hvad, det kan være simpelthen, at vi skulle lukke det her cykelanhænger ned, men det var, man kan få sådan nogle cykelanhænger med lås på. Jeg tror, den hedder Ribe Trailer. Så den ene her skal have sådan en ny god cykelanhænger, den er der så selvfølgelig ikke mere nu. Jo, Ribe Cykeltrailer, her er den til 3.000, men der er et låg med nøgle. Med sit låg på kassen, fordi der kan man have lidt ting, jeg mener man kan få. Yes, man kan få en lås, Ribe cykeltrailer lås til kassens låg. Og man kan endda få en skillevæg også til den der. Og man kan få sådan en trækhåndtag og sådan noget, det kunne ikke være dårligt. Der har vi det der Kite Danmark, yes. Skateboard, hvad vi skal have, løbehjul, vandsports og puslige subs der. Ja, den står på 125 zoom. Jeg sorterer efter billigst. Yes, først jeg bare lige, og så har vi Shark, et mærke, der hedder Shark her. Det er så på engelsk der, der er forskellige mærker. Så er der Astron. Det var nogle mærker, jeg har fundet der. Products, Airboards, Allround. Nej, jeg vejer 125 kilo. Så er der Aquamarinas. Allrounds. Nej, man kan også få nogle sub-paddleboard, hvor man kan spænde noget på. Man kan få sådan tourboards, hvor der er noget net på der, hvor man også kan have. Men man kan få sådan nogle vandtæt rygsæk. Man er nødt til at have det på ryggen i første omgang. Man kan selvfølgelig også godt have en vandtæt pose med en vindjakke. Vindjakke og anden, for det er jo alting, jeg skal have med mig der. Jeg kan ikke efterlade mine punger, mobil og sådan noget der i en taske på min cykel. Og så padle rundt flere timer, det kan jeg altså ikke gøre. Det har jeg ikke lyst til at gøre, det gør jeg ikke. Så jeg skal have min pung. Det er noget subboard til et eller andet sted der, dansk. Så er det et mærke, der hedder E-Rockers. Men i princippet er, hvor længere de er, hvor mere kan de bære, men det er også noget at gøre med bredden. Man kan også få lange board, som er smalle, som er racerboard, det er ikke dem, man skal have. Man skal have sådan nogle brede nogen. Det er faktisk, det er sådan dog, fordi jeg er så stor tyk. Jeg skal have sådan en dobbeltboard til, til halvanden to personer, fordi jeg er så 100% blackfin her.
Den har jeg vist åbent to af der. Det er E-Rocker. Yes, jeg tror, jeg er åbent.